Hej, det er jeg. Det er anden dag efter anden vaccination med corona. Altså det første og anden, så det er anden 2 dage siden, og det er en melding, en glad melding. Der var lidt ankelødem i går, og det har jeg selv behandlet på nyere punkt nummer 7 som sidst. Og alt er okay. I dag er vægten faktisk... jeg er faktisk gået 0,5 kilo ned i forhold til før den anden coronasprøjte. Så alt er okay med mig. Og det er godt at få det gjort. Skulderen her, den er ikke så øm som sidst. Og jeg tror, det er fordi, at jeg forholdsvis hurtigt så tog jeg den bomuldsplaster af, som jeg havde på. Alt er okay med mig. Så altså... Det er som fortællelsen på de andre 3 små videoer. Det er da en spændende oplevelse. Jeg er stadigvæk on the grid, og jeg er stadig en del af dyret, og jeg er stadigvæk en del af velfærdssamfundet. Og så er jeg frisk med min gode nyre. Altså min gode nyre, den er, kan du sige, der må man være lidt ekstra forsigtig. Og det er også derfor, jeg har haft bare 3 uger mellem den første og den anden. Ja, så er jeg færdig med dagens rapport. Blutilu.